GDV Technology har udviklet en helt ny overseng, der hedder SPB, Saw Protective Bed. Oversengen kan bruges til automatiseret trykaflastning og manuelle forflytninger. Oversengen er en komfortabel og tryg løsning for borgeren, men er også en reel hjælp for plejepersonalet. Oversengen er en enkel, mekanisk løsning, som monteres på en eksisterende seng under en almindelig skummadras. Oversengen består af 2 længdegående vinger, som kan aktiveres med et enkelt tryk på en fjernbetjening. Sengens øvrige funktioner virker på normal vis sammen med oversengen, hvilket er en stor praktisk fordel for især borgere med nedsat respiration og hjerteproblemer. De 2 vinger kan løftes op til 80 grader simultant og kan derfor bruges både til at forflytte vægten fra side til side på en behagelig og skånsom måde. Oversengen kan indstilles til at løfte vingerne automatisk efter et forudbestemt mønster. Ved den automatiske kørsel kan vingerne løfte op til 30 grader og dermed give en effektiv og behagelig trykaflastning for borgeren. Oversengen er lydsvag og langsom i den automatiserede trykaflastning. Det betyder, at borgeren kan sove uforstyrret. Erfaringer viser, at oversengen giver en behagelig og tryg sansestimulering. Oversengen er testet i brug med de mest almindelige forflytningshjælpemidler og fundet meget velegnet. For eksempel kan man flytte vægten, uden at der opstår høje forskydningskræfter på huden, i det at vingerne kan køres op og fungere som en kile under madrassen. Dermed forhindrer vi, at borgeren skrider fra side til side. For borgere med hypersensitivitet eller en udadreagerende adfærd kan oversengen være en stor hjælp. Som personale behøver man ikke at bruge mange kræfter på forflytningen, og det er rart for både borger og for det fysiske arbejdsmiljø. Oversengen kan også give arbejdsbesparende resultater. For eksempel vil en sejlpålægning med den nye overseng enkelt kunne klares af én hjælper, uden at gå på kompromis med sikkerhed. Der er flere fordele ved GDV's overseng for borgere, plejepersonale og plejecenter. Fordele for borgere: færre tryksår, mindre smerte og sårbehandling. Større komfort, færre hudproblemer og behagelig trykaflastning. Hurtig mobilisering og høj sikkerhed. Let at betjene og velegnet for stærkt overvægtige. Ydermere forebyggelse af lungebetændelse. Fordel for plejepersonale: bedre arbejdsmiljø, færre bevægeapparatskader. Fra 2 til 1 til den fornuftige forflytning. Tidseffektivisering. Mindre tidsforbrug til at behandle tryksår. Hjælp til forflytning, personlig hygiejne og mobilisering af patienter. Mindre medicinsk udstyr at slås med i de små stuer. Plejepersonalet behøver ikke længere at vurdere, hvilken madras patienten skal ligge på. Let og simpel at betjene. Fordele for plejehjem og hospitaler: halvering af mobiliseringer, ressourcebesparende, reducering i antal udkørsler i forbindelse med vendinger og stillingsskift af tryksårstruede borgere, stor sundhedsøkonomisk besparelse, kortere liggetid for patienterne, færre indlæggelser, længere levetid i forhold til nuværende produkter, reducering i udskiftninger og reparationer, reduceret hjemmepleje og hjemmehjælp, besparelse på rehabilitering og genoptræning. GDV Technologies nye overseng er et revolutionerende bud på velfærdsteknologi, når den er brugerdreven og enkel. Oversengen kombinerer hensynet til trykaflastning og forebyggelse af tryksår for immobile borgere med hensynet til et sikkert og sundt arbejdsmiljø.